som ejer til kaniner eller marsvin, så er det rigtig rart at have noget selskab sammen med dem og kunne håndtere dem og skabe noget tillid. Og det vil vi vise her i den her video. Hvis du har kanin, så vil den helst ikke have, at du bærer på den eller løfter den. Så vil den hellere have, at du sætter den ind til dig, og du sidder og ærer den, og lader den komme hen til dig. På den måde skaber du tillid sammen med den. Hvis det så er nødvendigt, at du skal håndtere kaninen, så er det bedst, at du prøver at isolere den i et hjørne, og her håndterer den eller et hus. På den måde, du tager den fat på den, det er at sæve under benene og bagdelen, og bære den hurtigt ind til dig. Hvis du har marsvin, så kan du godt tage den op og sidde sammen med den i sofaen, mens du ser noget fjernsyn, og sidde sammen og kæle med den der. Hvis dit marsvin ikke kan lide at blive håndteret, så er det vigtigt, at du skaber noget tillid til den først. Og det kan være, bare du går i rummet og snakker og har en dagligdag foran den, så den vender sig til din lyde. En anden måde det er, at du kan skabe tillid til den via mad. De er som regel rigtig glade for mad. Når du skal give dit marsvin noget grønt, så gør det med hånden. På den måde vil den forbinde det med noget positivt, og det vil nemmere kunne tages op. Der er selvfølgelig nogle kaniner, der elsker at være helt op hos en og sidde og putte, så der er jo nogle undtagelser. Og det samme med marsvin er der jo også nogen, som der slet ikke kan lide at blive taget op. Så det er jo med at kende til dyr. Du kan se på din kanin, hvis den slapper helt af og trækker vejret normalt, eller lukker øjnene og slapper af, så kan den godt lide det. Marsvinet kan du se ved, at den bare sidder helt stift og ikke vil spise, så kan den ikke lide at være op.